Goddag, og velkommen til denne lille introduktion til Mahlers symfonier. Gustav Mahlers symfonier er utrolig populære, har jeg fundet ud af. Ikke alene er de ofte programsat på diverse orkestres programmer, men når jeg kommer rundt og holder foredrag, så fornemmer jeg, at der er en stor interesse for hans musik. Gustav Mahler var en romantisk komponist, der levede fra 1860 til 1911. Hans musik er dog utrolig eksperimenterende og nyskabende, og rækker på mange måder ind i modernismen, som er den tidsperiode, der følger efter romantikken. Det specielle ved Mahler er blandt andet, at han nærmest udelukkende komponerede værker i to genrer, sang og symfoni. Derudover så hænger genrerne så tæt sammen i hans produktion, så vi oplever et bemærkelsesværdigt slægtskab, ikke bare mellem værker, der er skrevet i samme periode, men også på tværs af de to genrer. Mahler skrev 9 fuldendte symfonier og nåede også at skitsere en 10. symfoni, som aldrig blev færdig. Symfonien er en af den romantiske periodes vigtigste genrer. Det var i symfonien mange komponister lagde deres største arbejde og gjorde sig mest umage, ligesom det var i symfonien mange komponister eksperimenterede med form og indhold. Så det er ikke så underligt, Mahler brugte netop symfonigenren som et middel til at udtrykke sine mest personlige idéer og følelser. Hvis man skal bruge et ord til at beskrive Mahlers musik, så er det sammensat. Mahlers musik består af utrolig mange forskellige elementer, der ikke nødvendigvis passer sammen, men alligevel er sat side om side. Skulle jeg sætte ord på det, kunne jeg sige, at det drejer sig om det sofistikerede over for det simple, det grimme over for det smukke, kunstmusik over for folkemusik, glæde over for sorg, lys over for mørke, det introverte over for det ekstroverte og meget, meget mere. Af samme årsag er Gustav Mahlers musik også utroligt mangefacetteret. Det er svært at indkapsle den blot i få ord. Jeg vil gerne citere den berømte udveksling mellem den finske komponist Sibelius og Mahler, hvor Sibelius påpegede, at han fandt det skønt ved symfonien, at man kunne bygge et stort værk op over få idéer. Hertil replicerede Mahler med et stort nein, at symfonien skulle være ligesom verden, den skulle omfatte alt. Dette kan forklare, hvorfor hans symfonier derfor stadig fascinerer. Flertydigheden er et gennemgående træk i hans musik. Derfor oplever mange sikkert også, at lytningerne til det samme værk ændrer sig markant fra gang til gang. Symfonierne handler om de store emner: forgængelighed, evighed, liv, kærlighed, had, eksistentiel fortvivlelse, naivitet, Gud, det guddommelige, skæbne og mere til. Det er komplicerede emner, så det er ikke så mærkeligt, Mahler har brug for et nuanceret og til tider sammensat verdensbillede, snarere end Sibelius mere entydige univers. Et godt eksempel på tvetydigheden forekommer i Mahlers første symfoni, den langsomme 3. sats, hvor man hører børnesangen Mester Jakob, men i en helt særlig version. Normalt vil man forbinde Mester Jakob med noget forholdsvis enkelt, noget naivt og positivt. Mahler ændrer dog melodien ved for eksempel at ændre den fra den originale lyse dur til den mørkere mol. Han gennemfører melodien i kanon, hvilket ikke er så mærkeligt, for den er oprindeligt en kanon. Men i stedet for at lade den fremtræde i et højere og mere sangbart leje, så bliver den i begyndelsen præsenteret af orkestrets dybeste strygeinstrument, kontrabassen. Mahler giver altså lytteren noget af en opgave ved at præsentere noget ellers velkendt på en højst usædvanlig måde, som står i skarp kontrast til dens oprindelige fremtoning. Det naive og barnlige farves mørkt og fremstår ret sørgmodigt. Der er teorier om, at satsen kan være inspireret af et træsnit af kunstneren Moritz von Schwind fra 1850, hvor en gruppe af forskellige dyr går i begravelsesoptog for en jæger, hvis kiste de bærer. En tvetydig situation må man sige, eftersom deltagerne i begravelsesoptoget, de vilde dyr, også må føle en vis lettelse og glæde efter jægerens død. Denne type tvetydighed er typisk Mahler. Det er noget, vi møder igen og igen i hans musik, også i den musik, der er mere abstrakt end denne.
Hvis jeg skal give et lyttetip til den nye lytter, så foreslår jeg, at man læser programnoterne om værket, eventuelt ved at finde noget læsestof på nettet, men også at man ikke forventer at kunne forstå eller følge alle tråde i en given Mahler-symfoni ved første lytning. Det er simpelthen ikke muligt. Mange af dem, jeg har holdt foredrag for, beskriver hans musik som filmisk. Det er nok ikke helt ved siden af, når man tænker på alle de skift, der er i musikken. Derfor er mit bedste råd i første omgang, at man prøver at åbne sindet for alle de indtryk, der er, og er klar over, at musikken er selvmodsigende. Der er paradokser, elementer, som ikke skal hænge sammen. Hvis man lader indtrykkene passere og erkender, at ikke alt kan tages ind efter blot en lytning, så giver man også sig selv ro til at føle den mangfoldighed, hans musik rummer. Det er i høj grad en del af pointen. Man skal også være opmærksom på, at Mahlers musik er fyldt med symboler. Der er masser af citater af allerede eksisterende musik, også fra Mahlers egne værker. Der er citater af folkemusik og jødisk musik, eller noget, der skal lyde som om det er citater. Det er det, vi kalder for stilcitater, altså det vil sige musik, som klinger af noget bestemt, men ikke er et direkte citat af en kendt melodi for eksempel. Dertil så kan vi også høre kirkeklokker, orgelmusik og marcher i symfonierne. Marcher kan jo symbolisere alskens ting. Der er den muntre march i første sats af Mahlers 3. symfoni. Der er også den aggressive march i første sats af Mahlers 6. symfoni. Man bør ikke glemme sørgemarchen i første sats af Mahlers 5. symfoni, eller de genopstandne dødes march i den stort anlagte finale af symfoni nummer 2, den såkaldte opstandelsessymfoni. Andre typer symboler gælder forskellige former for dansemusik, for eksempel valsen og Ländlern, der er tæt beslægtet med valsen. Mahler benytter desuden forskellige instrumenter og effekter, herunder koklokker, et fjernorkester, som placeres lige uden for koncertsalen og som spiller med og mod orkestret i koncertsalen. For slet ikke at nævne den kæmpemæssige hammer, der skal hamres ned i den gigantiske trækasse i finalen af den 6. symfoni. Jo, der er masser af symbolik og fortolkningsmuligheder i Mahlers musik. Afslutningsvis vil jeg sige, at det selvfølgelig ikke er muligt at dække alle aspekter af Mahlers musik på så forholdsvis kort tid som her. Men jeg har forsøgt at give et par idéer om, hvad man kan lægge mærke til i hans musik. Er du helt ny i Mahlers univers, så vil jeg anbefale dig at begynde med symfoni nummer 4, som også er den korteste af hans symfonier, med en spilletid på ca. 50 minutter. Den har et musikalsk univers, som er ret barnligt, og som munder ud i 4. satsen, hvor et barn synger om sin forestilling om, hvad der sker, når man kommer i himlen. Himlen er for barnet et muntert sted, hvor man leger, spiser god mad og hører dejlig musik. Efter den 4. symfoni kan symfoni nummer 1 og symfoni nummer 5 være velegnet til at fortsætte med i udforskningen af Mahlers fascinerende univers. Jeg håber, du fik noget ud af at høre denne korte introduktion. Det var alt for nu. Tak for din opmærksomhed og god musiklytning.